Ikke én familie her I flygtningelejrene uberørt af det blodbad, som landet har været igennem. I hver en hytte bor en, der har mistet en slægtning, en, der blevet mishandlet eller har været tvunget I kamp som børnesoldat. I alt har over 1,8 millioner mennesker været på flugt, og mange tør stadig ikke rejse hjem. Forholdene I lejre var forfærdelige, hvor man kunne se fattigdom på påklædning og sundhedstilstand af de mennesker, der bor der. Når man tænker, at I 2000 der boede 15.000 mennesker der, og I dag bor der omkring 5.000, og dem, som tilbage og har ikke vendt hjem, det det mest udsatte gruppe, der tilbage. Og de bor I lejre som den her. Mange børn født og opvokset I de her lejre. Man vil gerne lukke dem, men folk her de tror ikke på freden, og derfor tør de ikke vende tilbage til deres landsbyer. Landsbyen ligger ikke nødvendigvis langt herfra. Men de jo nervøse for dels om sikkerheden holder, om freden holder. Det vi mange, der tror, den gør. Og så de selvfølgelig afhængige af, at den hjælp, de har fået her i lejren, den kan flyttes med I en overgangsperiode. Og det vil sige, at skole for børnene, sundhed for alle, og dette med at få gang I landbruget igen, at det kan man få lidt støtte til, så man har tillid til, at det ikke bliver en forringelse, men en forbedring. Der mange enker og forældreløse børn I lejren, og de har ikke meget at vende tilbage til, og derfor helt afhængige af den nødhjælp, som de får udleveret. Vi fik chance til at møde nogen, som har en bedstemor, som har 5 børnebørn og sidder I en kørestol og skulle tage sig af de 5 børnebørn, som I skolealder. Hun har ikke noget hjem til at vende tilbage til. Hun har ikke noget lande, hun kan dyrke. Så det er svært at forestille sig, hvordan hun kom videre I liv, og hvad slags liv de børn får. Men dem, der kan forlade lejrene, vil helst hjem. Og det der mange, ligesom familien Ogwald, der gør. Thank you. You're welcome. Come and have a seat. Familien blev tvunget væk fra deres hytte og afgrøder I 2004, da kampene tog til mellem regeringen og militsen. Men de nu vendt tilbage til den hytte, der har været familiens I generationer. I brought my family back because of the government who has been authorized us not to live in the camp. There's no more cool. We scared cause have to return. Livet var hårdt for familien I flygtningelejren. Der var ofte mangel på mad, og derfor ville Udong Uval hjem til sine marker, så han selv kan forsøge at skaffe mad til sin store familie. I'm there free. Come back at my grandfather's home when I was born, and then I could at least be free, no disturb. Mit indtryk at de utrolig glade for at være hjemme, men det nogle store udfordringer, der ligger ud foran dem. De ikke sikre på, at de kan dyrke land nok til at få nok mad på bordet. De har heldigvis den her familie har adgang til rent vand og skole til børn, det ligger ikke så langt væk. Selvom udfordringerne store, så der alligevel stort overskud til gæstfrihed og varme. Hver eneste sted kronprinsessen besøger, bliver hun mødt af folk, der har taget deres fineste tøj på. Flere har trænet og øvet for at kunne optræde med sang og dans. Men selvom det meste har været planlagt ned til mindste detalje, så det Afrika, og her har det tropiske klima sin helt egen dagsorden under kronprinsessens besøg. Programmet bliver rykket indenfor, så kronprinsessen I tørvejr kan høre om udfordringerne I at skabe en normal tilværelse igen. Her det afgørende, at børnene hurtigt kommer I gang med en uddannelse. The schools has been destroyed by the war. And this is making it very difficult
for their children to go to school. Her i lejrens skole er der kun 7 lærere til de 366 elever. Klasseværelserne er mere end primitive, men børnene har alligevel store forhåbninger til fremtiden. A nurse, so you can help other people. My sister's a nurse. Sister, let him dance. Sister, let him dance. Og så mange af de børn, de mødte i dag også, havde været meget hårdt ramt. Og det var meget berørende at høre deres historier. De havde mistet begge deres forældre til LRA-soldater, eller de har mistet forældre på grund af sygdom, HIV og AIDS. Så det er mange børn tilbage i den lejr, som er passet på og længere væk relativt tante eller onkel eller og så videre. Så det var meget, det var en hård omgang i dag. For at kunne vende hjem til deres landsbyer, skal flygtningene lære blandt andet at dyrke jorden, så de kan klare sig selv. No. Are you one of the farmers? From which group are you? Aule group. Uh-huh. And what does your group do? Planting, niche. Maize. Uh-huh. And how long have you been here? Then I'm at home. Som en slags hjælp til selvhjælp skal folk i flygtningelejrene lære, hvilke afgrøder der er bedst at dyrke, og hvordan man passer jorden. Altså man skal huske, når man ser det her venlige, de her venlige omgivelser, at de her mennesker har været igennem 20 års konflikt. Og man skal huske de tab, de har lidt undervejs, de traumer, de har oparbejdet, den forfølgelse, de har været udsat for, og det forhold, de ikke har kunne være hjemme, hvor de kommer fra i næsten 20 år. I en ideel verden kunne Uganda have været noget nær et paradis. For den vulkanske jord er så frodig, at stort set alt kan dyrkes. Her burde med andre ord være gode muligheder for at skabe et samfund, der kan forsørge sig selv. Men Uganda er alligevel et af verdens fattigste lande. De har mange udfordringer foran dem, og de ved det godt. Men de har en livsstærke, som for os det er svært at forestille sig, hvordan de kan fortsætte og kæmpe og kæmpe og kæmpe, men det gør de. But and once they've learned here, so they go back and work their own land. Yeah, this group work is just like a demonstration or a school, so that they pick the knowledge. Med den støtte, der kommer fra Dansk Flygtningehjælp og Danmark generelt set, så har de mulighed til at hjælpe sig selv med det hjælp, de får, og skabe et bedre liv, og det har de håb på at gøre. We need unity, and for father's soul. We need unity. The princess is a king's daughter. We are now on the way. The princess dressed as skin of a leopard. The princess is beautiful, and she wears gun on her head. Andre steder i verden ville skolebørn i den her alder tærpe deres ABC. Men den her time handler om, hvad børnene skal gøre, hvis de finder en granat, når de er ude at lege. So if there was a mortar thing here, where would it be? Between the sticks or are the sticks on top of it? No, not on top. Just next to it, as any impact, any touching of the object can actually set it off. Børnene lærer, hvordan de forsigtigt skal lægge to grene over kors på det sted, hvor de har fundet noget ammunition, og når det er gjort, skal de kalde på en voksen. Seems like you've got a very good group that are highly concentrated there. Yeah, they're doing well. Yeah.